Real Madrid har en Champions League semifinal om et par dage. Inden der skal de lige have overstået i gåsøjne kamp mod Valencia hjemme i ligaen. De kommer tilbage på sporet med en sejr over Deportivo i midtugen, efter de tabte der søndag aften til Barcelona. Nu skal de så lige, ja, hvis I er op i gear igen, men i hvert fald lige have overstået den her kamp mod Valencia-hold, som ikke har sådan alverden at spille for, udover selvfølgelig æren, når man tager til Bernabeu og gerne vil have noget med hjem. Ja, og de kan godt lave nogle mål, Valencia. Det har de vist i mange kampe. Og det tror jeg faktisk også, de kan her mod en Real Madrid. Defensivt, der giver noget væk. Det er sådan et puslespil, en balanceakt for Real Madrid i øjeblikket, at dosere kræfterne i det her program, hvor de skal holde fast i førstepladsen i La Primera, men samtidig skal komme max stærkt ud mod Atletico Madrid i de her Champions League semifinaler. Jeg tror, de stiller et hold, der er godt nok til at vinde kampen, men jeg tror, de indkasserer samtidig. Og så du kampen, Per? Jeg ser det som en målrig affære, ja. Fordi begge hold har scoret i de sidste 8 indbyrdes opgør. I de sidste 7 indbyrdes har der været minimum 3 mål i de her kampe, og man kan så sige, at oddsættere, de læser også statistik, den der over 3,5 linje, der ligger på odds 1,44 i skrivende stund. Hold op. Man kan så sige, B-holdet hos Real Madrid, de vinder 6-2 for et par dage siden. Og når man kigger på traditionen, er bare, at der er mål mellem de her to hold, og Real ved jo godt, at de skal stå på gaspedalen også i ligaen. Kigger man på endnu flere mål, der har været 4 mål eller derover i 5 ud af de sidste 7 kampe, og i de 3 seneste på Bernabeu, hvor de har mødtes, har der været minimum 4 scoringer. Godt nok er oddset ikke fantastisk højt på den her linje, fordi jeg siger, at Asian Handicap over 4 mål. Ligger kun i 1,62, altså også til, der har kigget på statistikken. Men jeg tror altså, der er mål i den her kamp. Så det lyder underholdende. 4-1. Ja. Jamen ja, altså Valencia, de ligger jo der, og de leverer jo nogle resultater en gang imellem, hvor man tænker, hold da op. Og så, men ja, nu er de jo røget sig fri af den nedrykning. Og det er godt, fordi vi har behov for det. Ja, det er jo Spaniens tredje største by og en klub med traditioner, og det er kampe mod, også for Valencia, mod Real Madrid mod Barcelona, som betyder rigtig meget, at de kan komme hjem og få noget med hjem derfra. Der kom en gammel rejseguide. Ja, kom rejseguide. Ja, han fyrede af i bussen mange gange den dag. Jeg hopper med på din vogn, fordi nu har vi uge efter uge siddet og set på Real Madrid vinde kampe, og så alligevel også give noget væk. Og det er en måde at booste også på, at vi kommer op i en 77. Det er ikke det højeste også, vi ser på det her, men som sagt med den scoringshistorik med de to klubber. Altså worst case scenario, det er en 1-0 til Real Madrid her, ikke? Jamen jeg tror simpelthen ikke, de kan lukke sådan en derned, også at der skal spare sig kræfter inden tirsdagens Champions League. Så Real Madrid tager de 3 point, der skal til, men Valencia kommer på tavlen.